Hej, velkommen til en introduktion til holotropic breathwork. Jeg vil fortælle lidt om den her metode til åndedrætsterapi, som er udviklet af Stanislav Grof. Det er en fugl Fønix, der slipper ud af asken, og symbol på transformation også. Det, der er blevet logoet for den her metode. En tegning, som Stanislav Grof har lavet på et tidspunkt. Og den er også på forsiden af mange af de bøger, som han har udgivet. Så det er jo en speciel form for breathwork, eller åndedrætsterapi, eller åndedrætsmetode. Og der har også et specielt ord, nemlig holotropic, eller holotropisk. Og det er et ord, der kommer fra græsk. Der består af holos og trepien. Og holos betyder helhed, og trepien betyder søge mod. Så det betyder en breathwork, der hjælper deltagerne til med deres bevidsthed at søge mod deres egen helhed. Øhm, og Grof taler også om utopiske bevidsthedstilstande, tilstande, der hjælper en med at komme mere i kontakt med hvem man er, og de indre processer, der er. Øhm, så på dansk så kan man oversætte til holotropisk åndedrætsterapi, og en kort version af det kaldt det holotropi, så det er ofte det, vi gør. En definition af holotropic breathwork er, det er en kraftfuld metode til selvudforskning og healing, som integrerer indsigter fra moderne bevidsthedsforskning, antropologi, forskellige dybdepsykologier, transpersonlig psykologi, østlig spirituel praksis og verdens mystiske traditioner. Og det kraftfulde, det kan ligge i, at man bruger kraftigt åndedræt blandt andet, og man kan komme mere intense eller dybe indre tilstande. Jeg vil også få nogle eksempler på, og også beskrivelsen af selve metoden. Så den både bruges for til at lære mere om sig selv, altså en selvudforskning, og også til psykisk heling, eller som en psykoterapeutisk metode. Den kan minde lidt mere om metoder, der ikke har arbejdet med noget specifikt mål, men altså selve processen er hjælpsom i sig selv. Så man ved ikke nødvendigvis, hvad der vil dukke op, og man sætter ikke noget specielt formål til hvad man vil arbejde med i sessioner, men man stoler på, at ved at indgå i den her proces, så vil der komme det frem, som psyken og ens organisme ligesom øh, har brug for at få mere helt og integreret og helende oplevelse for en. Og så er den så inspireret af fra forskellige kilder, som beskrevet her. Og det kan også forstås i forhold til mange af de kilder der. Så selve metoden består overordnet af 3 dele. Selve åndedrætssessionen, og så er der efter den, så tegner man det, vi kalder en mandala-tegning, for et stykke papir med en cirkel på. Så det er den her Fønix, som vi så med Grof, der er lavet her, det er et eksempel på sådan en mandala-tegning. Så inde i en cirkel har man tegnet det, som man har oplevet, og det, der giver mening efter sessionen af tegnen. Og så en tredje del, det er, at man deler sin oplevelse i gruppe, sharing, hvor man fortæller om, hvad man har oplevet. De andre lytter, måske har spørgsmål, eller gerne vil sige noget omkring det. Men det er ikke meningen, at oplevelsen skal fortolkes. Det er ens egne oplevelse, som man så har mulighed for at sige højt og fortælle. Og det hjælper også med ligesom, at integrere oplevelserne, så fra man har været opslugt inde i selve åndedrætssessionen, så kommer man ud af den, så tegner man det mere nonverbalt, og så til sidst kan man fortælle om det. Det repræsenterer ligesom oplevelsen på forskellige niveauer i en. Selve åndedrætssessionen, den består også af nogle dele. Man ligger med lukkede øjne på en madras. Man har forstærket vejrtrækning, åndedræt, hyperventilation.
Der bliver spillet noget følelsesforstærkende musik, meget rytmisk, men også og noget dramatisk musik i starten, og så noget mere stille og afspændende musik mod slutningen. Og så kan der være sådan noget kropsarbejde, hvor man hjælper med at forløse anspændtheder eller blokeringer, der kan være undervejs i forhold til det, der dukker op, så oplevelserne og kroppen kan være mere forløst efter sessionen. Øhm, og sige, at i sådan en session, så arbejder man også sammen to og to. Og på sådan en kursusdag, så er der to sessioner. En, hvor man selv er i en oplevelsessession, og en, hvor man sidder ved siden af sin partner og er hjælper til det. Men det kommer der lidt mere om senere hen. Så det er lidt indtryk af, hvordan sådan et holotropisk miljø kan se ud. Foran er nogle billeder af nogle rum, hvor der er sessioner i gang. Der er ikke så mange i gang på de kurser, jeg holder. Men det er, der er madrasser, og jeg kan se, der er nogen, der sidder ved siden af, og sitter for nogen, der ligger i session. Ned til venstre kan I se et eksempel på form for kropsarbejde. Det er selvfølgelig med tilladelse og accept for den, der er i session, at man kan arbejde på den måde. Så det er også noget, man aftaler og har aftalt på forhånd, hvad der er okay for den, der er i session. Så med sådan en kropslig kontakt på forskellige måder kan godt indgå i den her form for oplevelsesrejse. Så er der sådan et stykke papir der, det er vores helbredsskema, det kan man ikke se så tydeligt der, men der er nogle spørgsmål om, som vi bruger inden start, for ligesom at tjekke, at man fysisk og psykisk er okay til at tage afsted. Det er kan være en intensiv metode, men når man først er i det, så kan det føles meget naturligt øh, og lige frem at være i den. Men vi vil gerne sikre os, at der er ikke noget fysisk, der går i stykker, hvis man trækker vejret kraftigt og har nogle opspændinger og sådan noget undervejs. Og også psykisk, at man ligesom ikke er ude af balance, eller på en måde det kunne give problemer og få en stærkere oplevelsesrejse. Og nede til højre, der er ligesom et billede på, hvad sådan en indre oplevelse kunne være måske, og en CD med noget af det musik, vi spiller. Og her er så eksempler på noget mandala-tegning, og også nogle deler af grupper. Så det kan være alle mulige gaver af tegninger. Det er ikke, gælder ikke om, at det er noget kunstprojekt med gang i. Man kan sagtens beskrive dybe oplevelser med tegninger af tændstiksmænd eller meget simple tegninger. Men det er en mulighed for ligesom at give udtryk for på en ikke-verbal måde gennem billeder, som kan nogle gange udtrykke mere end ord kan indfange noget af det, man har oplevet på rejsen. Det vil se, hvis man har flere sessioner, så kan det give mening at kigge på dem samlet og få nogle flere indsigter om den proces og rejse, man har været igennem med holotropisk åndedrætsterapi. Så kan jeg fortælle om en fyr, der hed Lars, som var igennem sådan en rejse her. Han var 20 år på det tidspunkt, der var computerprogrammør. Han led af noget angst, generaliseret angst, af nogle fobier, og en undgåelsesadfærd, og nogle gik forskellige ting. Så han var sådan ret præget af sin angst. Og han havde gået i individuel terapi, emotionsfokuseret terapi hos mig i 10 sessioner indtil der. Og det gav ligesom mening at foreslå ham at kunne deltage i en holotropisk åndedrætsterapisession, som han også havde haft oplevelse med før. Så da han deltog i det, så først der skete, det var, at han kom i kontakt med sin angst. Han havde kropsfornemmelser, der også understøttede det. Men han blev ved med at trække vejret ind i angsten, som jeg siger. Så han blev ved med at opleve det, han var i. Ikke gå væk fra det, ikke prøve at kontrollere det, men ligesom sige ja til de oplevelser, der kom. Og stole på, at når han gjorde det, så ville der ligesom være en indre selvhelende, selvregulerende proces i det. Så det, der skete ved det var, at det ligesom ændrede karakter ved at blive ved med at gå ind i angsten, opleve den, trække vejret mere end ligesom gå den i møde.
Så oplevede han lige pludselig, at han havde udsigt ud over en urgammel savanne. Han oplevede, at han løb ned ad en bakke på ben og hænder nærmest som et dyr. Han havde meget kontakt med sin krop og sanser. Og angsten, det var forsvundet der, så han var sådan meget i live og kropslige og sanselige oplevelser, han havde. Så det var jo meget, meget godt. Øh, Indtil det så skiftede igen, og han ligesom oplevede at komme ind i en kasse, som han ikke kunne slippe ud af. Han ser ligesom den her savanne bagved sig, og der er en glasvæg imellem, så han kan ikke gå tilbage. Og så kommer angsten igen. Han er ligesom fanget inde i den her boks. På en eller anden måde, så ved han med sig selv, at han er nødt til at bevæge sig fremad. Der er kun ligesom en vej. Han må ligesom igennem, så han ligesom tvinger sig igennem kassen og ud på den anden side. Og så kommer han ud i det ydre rum, og der har han en følelse af frihed og ro og lethed, og der er sådan en helt sådan ekspansiv, åben oplevelse. Han er ikke bange derude, han er helt afslappet, glad og føler sig stærkere bagefter, og ingen angst, som også holder sig efterfølgende der. Så det er sådan et eksempel på sådan en rejse, som jo ikke er sådan noget lineært forløb, men alligevel har sin egen indre logik, og går igennem, og han ligesom overgiver sig til de oplevelser, der er, stoler på og ved at opleve og mærke, så vil der være en indre forløsning og regulering, og der vil også komme en healing til sidst. Så det er også noget erfaring, at der er en iboende indre healing, som man får adgang til ved at opleve det, der, der er inde i. Lidt om Stanislav Grof, der er ophavsmand til Holotropic Breathwork. Han er født i Prag i 31. Han lever stadigvæk, så han er, hvad hedder det, over 90 år. Han blev uddannet som psykiater og arbejdede tidligt, kom ind ved et tilfælde ind i LSD-psykoterapiforskning. Det var ikke så kontroversielt der i 50'erne og 60'erne. Og han endte med at komme til USA, hvor han tog alle sine noter med. Det var mens Tjekkiet stadig var i Østblokken og kommunistisk styret der, og ledte det sidste LSD-forskningsprojekt i USA til 73, og det blev nedlagt på grund af det kontrovers, der på det tidspunkt var om LSD. Øhm, og fordi han havde så gode erfaringer med, hvordan de sessioner kunne hjælpe mennesker, så udviklede han sammen med sin kone Holotropic Breathwork i midten af 70'erne, som en metode uden brug af stoffer, der kunne frembringe samme typer af oplevelser og transformerende processer. Og senere i 80'erne så startede en træning, som uddannede folk i at bruge denne metode. Det er den træning, jeg så deltaget i for 25 år siden efterhånden. Og han har så skrevet flere bøger, artikler, videoer osv. Og her er nogle af de bøger, han har udgivet på engelsk. Så der er nok at gå i gang med, hvis man vil læse lidt mere om det. Der er nogle specifikt om holotropic breathwork, men også om indre oplevelser på forskellige måder. Han har også skrevet om spirituelle kriser, som skal være en meget interessant bog at læse. Her er nogle af bøgerne på dansk. Og noget af det nyeste, den der hedder Way of the Psychonaut, den er så godt nok ikke på dansk, men det er så noget af det nyeste, der er, at han har skrevet. Den der fremtidens psykologi, der samler han ligesom op på alt det, han har arbejdet med. Og der er mange af de bøger, hans bøger, der er oversat til dansk. Der var en dansk psykolog, Jørgen Lundby, som tidligt løbende oversat hans bøger. Så min egen vej til Holotropic Breathwork, det var startet i 92, hvor jeg mødte Grof på et kursus i Oslo. Jeg havde også hørt om ham tidligere, og var tiltrukket af den her metode, men også hvad hedder det, måske ikke skræmt, men havde respekt for, at det var en kraftfuld metode, hvor man ligesom kunne få nogle stærkere oplevelser. Det, der var så nogen i Danmark, der udøvede Holotropic Breathwork, så jeg gik hos facilitator, der hed Finn Hansen,
i en årrække og startede sig selv på træningen i 95 og sluttede den i 97. Og så siden holdt kurser i Danmark. Også der ved nogle internationale masterclasses. Vi har en forening her i Danmark, og der er også en europæisk kulturforening, som jeg er med i. Så jeg har gjort det nogle år. Så nu skal vi høre lidt om nogle af de typer oplevelser, man kan have på sådan en indre rejse. Det er også en del af forberedelsen for dem, der skal med på kurser. Ligesom vide, hvad er det for noget oplevelser, man kan komme igennem. Og Grof har gjort et stort arbejde i at beskrive alle de typer oplevelser, som kan komme, som er de samme, der opstår i psykedeliske terapier, men også i holotropic breathwork. Så der er de her lag af oplevelser, som han har delt det ind i. Det sensoriske lag, det biografiske, det perinatale og det transpersonlige lag. Så jeg går igennem, hvad er dem her. Så jeg får lidt indtryk af, hvad det er for nogle oplevelser. Så det sensoriske lag, det er mere sansemæssige oplevelser. Der er nogle oplevelser, der er nogle kramper, man kan få for hyperventilation. Det er ikke farligt, men det er sådan nogle anspændinger, der kan komme i hænderne og måske omkring munden. Og det man gør, det er, at man bliver med at opleve dem og trække vejret ind i dem, så vil de ligesom gå væk i sig selv. De har ikke nogen specifik betydning, men det er noget, der kan opstå. Man kan også opleve andre kropslige fornemmelser, smerter eller spændinger. Det kan være, at kroppen er spændt op og noget, så man mærker det, og det giver mulighed for ligesom at opleve det, og det kan også være med til at forløse noget af det. Man kan have andre sensoriske oplevelser, visuelt eller lyde, som dukker op, forskellige lysfænomener og sådan noget. Nogle af dem er det ikke nødvendigvis noget, der betyder så meget mere, men de kan ligesom være en del af det, især måske i starten af en session. Så er der noget, vi kalder yogasøvn, med sådan en dyb afslappende tilstand, hvor man næsten som om man sover, men man er stadigvæk vågen. Det er også typisk, at man kan have sådan meget dybere hvile i løbet af sådan en session her. Selvom man trykker vejret dybere og hurtigere, så kan der også være perioder, hvor man ligesom, når man slapper af, at det er næsten på en lidt mere dyb og afslappende måde. Og så kan der også ske sådan mere fysiologiske ting, at man fornemmelsen af temperatur kan ændre sig, man kan føle det mere varmt eller koldt. Der er også mange gange, man skal mere på toilettet, og tisse meget mere, end man egentlig synes, man har indtaget væske til. Så der er sådan nogle fysiologiske ting, der sker i kroppen. Og her er sådan et par mandala-tegninger, der må repræsentere nogle af de her mere sensoriske oplevelser, nogle der fornemmelse af noget energi eller farver omkring kroppen, og mere sådan nogle skyer af noget, man ligesom ser. Så noget af det, man kan opleve, det er genoplevelse af forskellige ting fra ens liv. Så det der indgår i det biografiske lag, altså for ens biografi, ens livshistorie. Og det kan både være positive og negative oplevelser, men typisk vil vil der være traumatiske oplevelser, der kan dukke op, som man ikke ligesom er blevet færdig med, som hænger stadig i ens organisme. Så det er både enkelte episode, traumer, hvor jeg er ude for en ting, en ulykke eller noget, eller emotionelt et angreb på en selv psykisk, så man kan opleve. Det kan være mere komplekse traumer, som består af en række af traumer. Måske gennem opvæksten, hvor man har været ude for at blive behandlet på måske nedværdigende måde, eller manglende omsorg. Der kan man også kigge på, at det er begåelsestraumer, det er altså, man ved, der er sket noget for en, men også undgåelsestraumer, det er noget, der man ikke har fået for eksempel opmærksomhed eller kærlighed, eller fysisk kontakt, som man ikke har fået, som kan være lidt sværere at identificere, fordi det er ikke så tydeligt som noget, der er begået for en. Tab og sorgreaktioner også meget typisk noget, der kan dukke op. Så ting, der er sket i ens liv, kan dukke op. Ikke sådan, at man bare ligger og tænker tilbage på det, men man i en ændret bevidsthedstilstand ligesom oplever, at man er tilbage i den situation og genoplever det, så det ligesom bliver mere levende på den måde.
Det viser også, at nogle af de her følelser, de kan ligesom være organiseret i det, som Grof kalder KOIK-systemer, som er øh, oplevelser, der ligesom har den samme følelsesmæssige kvalitet. Så det kan være en oplevelse af tab, som man både måske har som voksen, man mistet nogen måske i teenagealderen, og følelse af tab, der var barn. Og, så det ligesom hænger sammen. Det er ikke nødvendigvis, at man oplever den kronologiske rækkefølge, men der er sådan oplevelser, der sådan tematisk knytter sig sammen omkring følelser. Og det er også sådan, at det ligesom der er en oprindelig oplevelse, som har givet anledning til det her system der drejer sig om en bestemt følelse. Så der kan være måske en oprindelig følelse af tab, hvis det er det, som ligesom har startet den her tiltrækning eller optagethed af tab, hvis det er det, der er følelsen omkring sådan et GUI-system. Og det at opleve den her oprindelige eller kerneoplevelse, kan være noget af det, der kan lette i det, så det ligesom opløser sig det her system af følelser. Og her igen nogle mandala-tegninger, der ligesom repræsenterer nogle af de her biografiske oplevelser. En lille dreng, der græder i sorg nedenunder et barn, der bliver holdt. Så det viser også hen til nogle af de nærende oplevelser, der kan komme ud af det. Måske afsavn, men også når det er sådan at mærke, så ligesom man kan opleve at blive mødt og taget imod og blive hele. Det samme også i den øverste til højre, ligesom familie eller barn, der går i sådan en beskyttende blå cirkel. Og nederst der også var en oplevelse med en, hvor der er en død med noget skelet, men også en kontakt i levende live, som også er helende der. Så det næste lag, som går for identificeret, det kalder det perinatale lag. Det betyder oplevelser omkring fødslen, det vil sige ens egen fødsel. Så der er mange, der oplever, at de har en oplevelse af deres egen fødsel, eller oplevelser, som man kan forstå som hørende til den periode der. Tematisk så vil der optræde det, vi kalder døde genfødselsoplevelser, som er med i de her, hvor man kan opleve sig af, øh, at man dør, men også bliver genfødt igen. Den her billede Fugl Fønix er et eksempel på en genfødsel ud af asken. Og i forhold til fødselsprocessen, så kan man sige, at ens tilstand som foster eller et barn inde i maven, den symbolisk set dør, når man bliver født, for at blive genfødt som barn, der er uden for livmoderen. Men tematisk er der i det her lag, vil der også være andre oplevelser, som har det her tema. Han deler det ind i 4 matricer, 1-4, som følger fødselsprocessen. Så ud fra alle de oplevelser, som folk har beskrevet, som han ligesom har prøvet at sætte i system, så er det givet mening at beskrive på den her måde. Det er typisk også mere intense oplevelser, det her. Og hvis man har oplevelser omkring fødslen, så det er, hvis der har været indgreb eller komplikationer, navlestring omkring halsen, eller man bliver taget med tang eller sædefødsel. Det kan også være sådan noget, der spiller ind, kejsersnit for eksempel. Så det giver forskellige typer oplevelser. Der er også noget forskning, der viser, at oplevelser tidligere omkring fødslen, kan have store indvirkninger senere i livet. Det er selvfølgelig også noget kontrovers omkring, hvad man kan man nu opleve alt det her. Men det giver mening for dem, der oplever det her, og der er masser, der har oplevet og berettet om det. Så det er de her 4 fødselsmatricer. Den første, det er ligesom, hvor man er inde i livmoderen, hvor før fødslen ligesom går i gang, så der er god plads, så det er sådan en følelse af at svæve, svømme i havet. Det kan også være nogle billeder på det, man ligesom svæver i verdensrummet, eller
i havet, man er vægtløs, og det er sådan en behagelig tilstand. Selvfølgelig, hvis der har været forurening og sådan noget, hvis moren har taget noget, der har for ligesom forgiftet tilstanden der, så kan det også være en del af sådan en oplevelse. Så kan man have sådan en oplevelse af, at fødslen går i gang, så er der mere pres på, der er ikke plads. Så det vil være oplevelsen sådan rent fysisk af at blive klemt og mast og presset sammen, og ikke at kunne komme ud eller komme nogen vegne. Så det kan være sådan en oplevelse, der også kan give anledning til dannelsen af sådan et kodesystem af følelser omkring det at sidde fast og sådan noget. Det kan være en folk, der har lider depression, vil ofte kunne forbinde det med sådan en type oplevelser her. Så det kan man ret, når man oplever det, en de svære oplevelser at opleve, men man gør det samme her, hvis man oplever det, så kan man gå ind i det, og ligesom blive ved med at være i oplevelsen, så der er noget, der forløser sig i sidste ende. Øhm, Så det næste, det er den tredje følelsesmatrice, hvor man ligesom, der er en åbning, og man er på vej ud, så der er ligesom mere mulighed for at kæmpe. Så det er også meget være følelser af aggression og kæmpe, og kæmpe sig vej ud. Kæmpe for tingene. Så sådan andre oplevelser, der har med det at gøre, også noget, der vil kunne komme omkring det. Så der er sådan meget, også meget intensitet, en kamp for liv og død for at komme ud. Og når man kommer ud, så kan det være sådan en meget blandet oplevelse. Der, er sådan, der kan også være sådan seksuelle følelser, religiøse følelser, øh, alle de lugte og lyde og sådan noget, der kan være i forbindelse med fødslen, der kan også være blandet ind i det. Så når der er sådan nogle oplevelser, så kan det være noget, der knytter det sammen, at det har haft med den her fase at gøre. Så den sidste, den fjerde matrice, det er ligesom, hvor man er kommet ud, og man ligesom er fri af alt det her pres, man har lykkedes, man er kommet igennem, så det føles ligesom af befrielse eller sejr, men det er også, at man er i en ny tilstand, så der er også den her oplevelse af genfødsel eller fødsel til noget nyt. Den gamle tilstand af at være inde i livmoderen, i den tilstand, den er ligesom bag en, og nu er man født på ny, så den her oplevelse af overgang fra en tilstand til noget andet, kan også være en del af det her. Så, så det kan man også være åben for, at nogle typer oplevelser kan dukke op. Og jeg kender nogle mandalager, der peger på nogle af de her oplevelser. Barn, der svæver der i verdensrummet, et øverst til højre der, en, der er presset i fødselskanalen der, måske nederste toppen af et hoved, der ligesom kommer op og sådan en ring omkring, ligesom på vej ud gennem livmoderåbningen, og en masse følelser og energi og spænding og lyn, der er forbundet med det, men også noget lys foroven, der er en vej ud der. Og så den sidste der, oplevelsen af at være befriet, eller komme ud på den anden side, eller åben til noget nyt, en ny begyndelse. Og det sidste lag, som man godt beskriver, det er en kaldt transpersonlig lag, som er alle de oplevelser, der overskrider til sædvanlige jeg-oplevelser af tid og rum. Så det er noget, hvor når man ligger der med lukkede øjne, oplever, at man typisk identificerer sig med noget andet end ens selv. Så man kan opleve, at man identificerer sig med at være en anden person, måske en bonde nede i Tyskland, der går og dyrker sin jord, eller andre levende væsener. Måske oplever man er en tiger, der går i junglen, eller en fugl, der flyver. Det kan også være en plante. Så det er selvfølgelig lidt mere anderledes oplevelser. Men det, man alligevel, man er i situation, går ind i det, oplever, hvad er det. Tit også, der kommer nogle indsigter til en i sådan nogle oplevelser. Så man kan også opleve hvad andre ting end levende ting, altså sten eller bjerg, eller øh, kan være det, vi kalder mystiske oplevelser, som er mere sådan bevidsthedsmæssige oplevelser
at være et med universet, eller forbindelser med universets helhed, eller enhed. Arketypiske oplevelser, den universelle moder, vise gamle mand, øh, kan være noget af det. Spirituelle personer og væsener kan man opleve, guder for forskellige universer, men også selv verden. Oplevelse af at være Thor, eller Brahman, eller en af de græske guder. Men også oplevelsen igen af mystisk oplevelse, at det guddommelige møde med det, eller være det, og der går fra en helt en bog, hvor han beskriver alle de indsigter, folk har fået ved at være i de her oplevelser, de er inde i de her transpersonlige lag. Så der er sådan en rig hvad hedder det, katalog af oplevelser, der kan være her. For nogle kan det også være oplevelser af mere paranormale fænomener for, hvad hedder det, forudanelser eller indsigter på andre måder. Så her er sådan en helt liste groft lavet over alle de her forskellige oplevelser fra nogen, hvor man overskrider rummet, altså man kan opleve, at man er identificeret som en anden person, man overskrider tid, man går tilbage tidligere i ens liv det kan også være tilbage før fødslen, til undfangelse, det kan være til ens tidligere familiehistorie eller racemæssige historie, det kan være inkarnationsoplevelser, planetens udvikling, så videre, så det er ligesom tilbage i tid. Og så også det der se kropslige intuition og indsnævre bevidsthed, hvor man ligesom går ind i kroppen, ind i de indre organer, i blodbanerne, så kan også være en oplevelse. Så det, alle de der i venstre kolonne, det har med bevidsthedsudvidelse inden for vores sædvanlige virkelighed. Og så kan man se, at der kan også være nogen, der er uden for den her sædvanlige virkelighed, vi har. Altså åndelige verdener, hvad hedder det, energifænomener, aura, chakrasystemer. Oplever man er i forbindelse med det shamanistiske dyre, ånder, åndelige vejledere, være i andre universer, alle former for oplevelser af spirituel eller arketypisk art, intuitiv forståelse af universelle symboler, måske mere kreativ inspiration, man kan få, og så igen de her møde med, med en kosmisk bevidsthed og en universel bevidsthed, men også det han skriver her, en superkosmisk og metakosmisk tomhed, ligesom en tilstand af tomhed eller åbenhed, der er før noget er skabt. Så der er sådan nogle mere spirituelle oplevelser. Nogle af de her oplevelser, hvor man oplever enhed med verden eller universet, de kan være meget, meget helende, meget meningsgivende, og der er også noget forskning, der viser, at folk, når de har fået den type oplevelser, at det giver utrolig heling og mening. Der er også meget oplevelse af kærlighed, eller ja, samhørighed og sammenhæng med det, der er i verden. Så jeg vil gå lidt over den sidste gruppe af oplevelser der, så det er mere øh, med de paranormale oplevelser, der kan være. Så, men her igen nogle mandalager, der viser nogle af de her oplevelser. En, der måske har oplevet at være en græshoppe, hvordan det er at gå ind i det. Så man siger, hvad kan meningen være med det? Men mange gange så giver det sig selv, når man oplever, at der kan være noget, det kan være i forbindelse med naturen, eller det mere instinktive niveau i en selv, der giver mening. Nogle gange også, at det bare føles rigtigt, og det er på en eller anden måde noget, der falder på plads, man måske ikke forstår, hvorfor det er, men at den oplevelse ligesom gør det. Og også hvor der opleves nogen, der er en stamme, nogle oprindelige folk der, og der mange gange kan være mere samhørighed og mening og sådan noget i at være med der. Oplevelse at være en mumie, måske indespærret, eller være i en oplevelse med det. En slange,
med måske nogle chakra-symboler og energi og sådan noget. En buddhistisk oplevelse med Buddha, der sidder med visdommens sværd og en snavt eller noget i hånden, og så en mere åben, tom oplevelse, og sådan en mediterende eller Buddha-agtig figur, der er der. Det er en kunstner, Alex Gray, der ligesom har lavet en repræsentation af hvordan det er, er sådan en åben indre oplevelse. Så jeg siger lidt om den måde, man går til sessionen på, når man indstiller sig den holotropiske strategi. Så det er ligesom at være åben for det, der nu kommer op. Det er ligesom at sige ja til de oplevelser, der er, frem for at kontrollere dem, eller styre dem, eller vil have noget bestemt ud af det. Men ligesom stole på, at der er sådan en indre selvorganisering. Så ligesom at gå ind i oplevelserne, og lade dem komme til fuld udfoldelse undervejs i sessionen. Ligesom at tænke på, at der er nogle ting, der er sat i gang, reaktioner, følelsesmæssige reaktioner for eksempel, som ikke har fået lov til at få deres udtryk. Det er der mulighed for, at de kan få her. Så vi snakker om det, vi kalder den indre healer, som er, at der er ligesom en naturlig indre helingsproces i ens psyke, som regulerer både det, der kommer op. Det ser ud som, der kommer ligesom det op, man kan takle og have med at gøre i en session. Men også, at det bringer det op for at skabe en heling og hjælpe med en selvorganisering af ens psyke og krop og organisme. Så ligesom der er en indre helende, intelligent proces, der styrer det her. Så sessionerne er også ligesom at have tillid til, at man bare oplever, uden at blande sig ind i hvad det skal være eller blive, men ligesom stole på, at det vil komme af sig selv. Det er det, der vil give det bedste resultat. Så kommer der healinger helt spontant, som man måske kan blive overrasket over, når de kommer. Og nogle gange, når det ser sortest ud, må vi gå ned i dybden af et eller andet, så ligesom det, at healing kommer, dykker ned i det største tab og ensomhed og forladthed. Så nu kan det ikke blive værre, nu er jeg helt alene i verden. Så ligesom så er det der, de der helende hænder, der holder i, de måske kommer, eller man kommer i den der oplevelse at være en indianerstamme, hvor der var samhørighed og mening, og noget af det, man har savnet og længtes efter, at det opstår i de her sessioner, og det kan blive utrolig helende. Så derfor er der også nogle forskellige helinger og potentialer i holotropi. Selvfølgelig både en følelsesmæssig psykosomatisk heling, så det er mere den psykoterapeutiske heling. Også få nogle indsigter om, hvad der er vigtigt i ens liv, som fører til, at man lever på en måde, der er mere i overensstemmelse med hele ens selv. Og så kan det også give nogle indsigter af filosofisk eller spirituel art omkring mening og livsindhold og forståelse af hvem man er og den verden, vi lever i. Der har været lidt forskning omkring effekten af holotropi, så der er masser af beretninger om transformerende oplevelser, også fordi der mange gange kan være en stor effekt. Bare en enkelt session, så det næsten giver sig selv, at man kan se effekten af bare en enkelt beretning fra en holotropisk session. Men der er også nogle effektundersøgelser i forbindelse med psykoterapi, der også er sammenlignet med og uden holotropi, og det er god effekt af det. Det er også vigtigt at sige, at fordi det er en kraftfuld metode, og det kan vække stærke følelser, så er det vigtigt, at man gør det sammen med en, der har kendskab til det, så man ikke ligesom kommer til at hænge i dårlige oplevelser. Så derfor anbefaler vi heller ikke, at man gør det på egen hånd. Så der både være risiko for netop, at man hænger fast i noget, man bliver for bange, og så ligesom stopper det, og så kan man blive hængende i det. Men også fordi man kan være i ændret tilstand, så kan man måske være desorienteret og bevæge sig rundt fysisk steder, hvor man så måske kan komme til skade. Så det at være sammen med nogen, der har erfaring med det, og gøre det i en sammenhæng, hvor der
man tager højde for de risikoelementer, der kan være, så det er en sikker og god metode at bruge det. Så, så lige lidt igen til dem, der skal med på sessionen, så lidt mere uddybet beskrivelse af det, der foregår i en session, øh, både op til og undervejs. Så der er det her helbredstjek med skema, man får. Der er det her en forberedelse, som det her er en del af. Det fysiske rum, man er i, bliver sat op til det. Man bliver også forberedt på selve dagen lidt mere til, hvordan man kan arbejde som par. Så selve sessionen, der bliver man guidet ind med en guided afspænding, når man ligger på ryggen. Når den er færdig, så starter musikken og åndedrættet. Og musikken, den kører cirka 2,5 time. Åndedrættet, det holder man cirka en times tid, med forstærket åndedræt. Og som sagt, så kan være det her forløsende kropsarbejde undervejs, men man kan også have sådan øh, mere nærende fysisk kontakt, for eksempel blive holdt i hånden, eller få en hånd på panden. Det kan være eksempler på noget. Og så kommer man tilbage fra sessionen, tegner mandala, deler det i grupper, og så kan der være opfølging bagefter, så man kan altid kontakte mig efterfølgende, hvis man har reaktioner, man støder på og kan lige ved ven med mig. Så der er sådan både en sikkerhed i starten med helbredstjek, og så også opfølgning bagefter. Og så lidt om puster og sitterrolle. Så som puster, det er, man har den her dybere, hurtigere vejrtrækning, så det vil også blive demonstreret på selve kurset, hvordan man gør det. Hold øjnene lukket, blive på ryggen, blive i sessionen, blive om hjælp undervejs, og se fra, hvis der er noget, der er for meget. Så når det er kropsarbejde, så kan man sige stop, så stopper kropsarbejde. Så laver man også kontrakt med sin sitter om, hvad man har brug for, også i forhold til nærende kropskontakt osv. Sitteren sidder ved siden af, en meget vigtig rolle. Du ser i midten her, der er ligesom yin og yang. Det er ligesom to sider af samme sag, en, hvor man selv er helt optaget med sig selv og går i har plads til det. Men som sitter, så er man til stede for den anden og sætter sig selv lidt til side for at være fuldt opmærksom på den anden. Man bliver fysisk siddende hos booster. Man kan ikke gå ud og lave alt muligt. Man bliver der, så boosteren hele tiden ved, man er ved siden af. Hvis man skal på toilettet, så kan man lige gå ud. Så kan jeg sidde ind på en, indtil man er tilbage. Man respekterer pusterens proces, så man skal ikke blande sig i og prøve at gøre noget med den. Ligesom stole på, at den udfolder sig af sig selv. Man kan hjælpe med at beskytte pusterens område, hvis der er nogle af de andre deltagere, der bevæger sig, så kan man ligesom skærme, at der er nogle puder og sådan noget, så man ligesom kan sørge for, at der er ikke nogen, der kommer ind på boosterens madras. Og hvis man bevæger sig som booster, så er man også ligesom beskytter med puder og sådan noget, hvis man bevæger sig ud på gulvet. Og hjælpe boosteren, når vedkommende beder om det med forskellige ting og sager. Og det laver man også en kontrakt om sammen med boosteren. Og det får man noget mere information om også på forbindelse med kurser, når man melder sig til det. Ja, så man kan finde yderligere information på min hjemmeside, spark.dk, den danske Holotropi hjemmeside, og der er også nogle internationale hjemmesider, hvor man kan se noget om holotropic breathwork. Også hvis man vil selv uddanne sig i det, så kan man også se på holotropic.dk og Growth Legacy Training. Ja, så de kommende kurser, der er datoerne, finder man også inde på min hjemmeside. Så tak for at have lyttet med.